Danmark næsten styrtet i grus, da tysk ved grænsen bankede på, mens danske våben stod og så, hvordan dine hejlhitler og støvletram indtog på vores land uden modstandskamp. I Lidsten, det gode Marius Fien, han gik og passede sin lille krobutik. Han blev kontaktet af en mand, Axel Nielsen. Han sendte fra England en venligvisen. De bad Marius hjælpe med at samle en blok, så Tyskland kunne få modstand og smage egen stof. Så her får historien om Hvidstensgruppen kamp mod Heidegger, tysk besættelse og støvletram. Så kære publikum, læn jer nu tilbage og bliv, mens vi fortæller historien om, hvordan nogen må dø, for at andre kan blive. Jeg bare kræfterne til senere. Rasmus står lige ved køle lige udenfor. Det bedste, der sker indtil videre, det er jo også tvivl på Niels, som egentlig har taget af. Kan du lyst til at sove? Niels, vil du ikke pisse noget fløde til citronformation? Ja, vi skal svømme lærer på den skole. Det er landbrugsskole, ikke en husholdningsskole. Ja, noget det kommer ikke fra en ko. Gør det, Niels. Det var min. Har du noget kommet med? Det kan du tro. Det er vist godt, at vi spiller om kronen, Markus. Kom ind for godt i gang. Nu er jeg dyrlæge i mig, faktisk. For satan, da. Held og lykke med at være dyrlæge. Ah, det kan da ikke være så hårdt. Jeg har da godt nok aldrig nogensinde forstået, at man skulle blæse i så lang tid, bare for at stikke hånden op i røven på en ko. Det behøver man da heller ikke. Se bare på tyskerne. Hvad mener du? De har hånden op i røven på den danske regering hele tiden. Forskellen på mig er det, at jeg bare trækker armen ud i gang imellem. Og det lugter ikke helt så skidt. Bitten, dem der beskidt. Gerda. Det var godt. Jeg tror, at kaffen er klar. Kunne du ikke stille fire glas, hvis nogen har lyst til en snaps? Jo, tak. Åh, ja, det tænkte jeg nok. Nå, du har nok rigtig fået serveringstjeneste i dag. Hvad gør du? Ja, hvor far vil have ikke rundt i det her tøj. Det er godt for forretten. Dagnes. Dag, Marius. Nå, får I gravet noget? Hvad? Det er alle her sæsonarbejder, du fjolser alle sammen. De går og skvælter i huset. Vi skal ikke finde ud af noget som helst. Så det er godt, vi har en gang til Svend her, der ved, hvor vi går hjem fra. Det er da godt, at heden kan bruges til alle før og for. Nå, det er det, du snakker om, Marius. Du må godt bruge min jord, men jeg ved ikke selv, om jeg har lyst til at være med. Det vil jeg gerne. Det kan jeg også bruge. Så vil jeg nok også godt. Tak, Marius. Det bliver mor ikke glad for. Hvad med guldet?
godt lov at tale med. I må ikke tage bilen. Du kan også tage mod børn. Nå, min lille ven. I er her. I er så andre i håndhjernet. Du kommer snart hjem igen, lille hjerte. Tag barnet nu! Hvor det kan jeg ikke. Det er bedst, nej. Jo, kom. Jeg passer på hende. Det kan jeg ikke. Farvel, vogn. Farvel, mor. I må ikke være ked af det. I har gjort noget galt. Jeg kan godt selv. Nej, hvis de kommer til Tyskland, så dør de i KZ-lejren. Jeg får ikke lov til at sige farvel. Peter, tag dig sammen. Jeg tror ikke, jeg kan mere. Peter, tag dig sammen. Du kan godt. Jeg tror ikke, jeg kan elske Gulle og Tulle. Peter, tag dig sammen. Du kan godt. Du kan godt. Det er godt. Vil jeg henstille til, at de ærede dommer idømmer alle anklagede den strengeste straf, dødsstraf. Har du forsvaret? Nej. Har du indtaget? Tyskerne er trængt ind i Danmark, og vi er i krig. Vi er ikke forbrydere, vi er patrioter. Før krigen var vi alle helt almindelige mennesker, der ønskede at leve i fred med vores naboer. Hvis ikke tyske unge og danske unge engang i fremtiden kan række hinanden hånden, så giver vores død ingen mening. Jeg beder dem derfor om at benåde de unge. Jeg bare sige, at de kan henrette mig selv for de unge mennesker. Jeg har ikke nogen familie. Namen des deutsches Volkes. Robert Marius Spiel, dødsstraf. Medhjælper Niels Kim, dødsstraf. Broderiarbejder Peter Sørensen, dødsstraf. Mekaniker Johan Kjær Hansen, dødsstraf. Radioforhandler Niels Kjær, dødsstraf. Grebmarker Søren Christensen, dødsstraf. Møller Henning Andersen, dødsstraf. Albert Carlo Iversen, dødsstraf. Tulle Christine Sørensen, dødsstraf. Tulle Christine Sørensen, livsvarligt fængsel. Bunde Jens Stens, livsvarligt fængsel. Chauffør Barne Andersen, livsvarligt fængsel. Anders Stensgaard, 4 års fængsel. Købmand Knud Peter Christensen, 4 års fængsel. Jeg er ikke på. Nu er klokken slået snart 12, og vi skal væk derfra. Vor Herre kalder os hjem til sig, og vi får det godt. Alle på sammen. Så godt som et menneske.